Lerby. Det er fart på afleveringen igen. Og så Andersen. Der er næsten frit løb. Henning Jensen. Allan Simonsen. Gevaldig lufttur. Nærmest omfavnede fotografen her. Prøv at se den aflevering fra Henning Jensen indenom der til Allan Simonsen. Han kommer lidt for tæt til målet. Kan ikke dreje bolden nok. God støtte fra et veloplagt publikum for det danske hold. Jeg tror også, det på et tidspunkt må lykkes, om ikke i denne halvleg, så i den næste. Rasmussen. Og hermed er de første 45 minutter overstået. Jeg vil tro, at det er et lidt frustreret dansk hold, der forlader banen for at gå til te-pause. Masser af spil, gode chancer, og alligevel desværre 0-0. Man kan ligefrem læse det i deres ansigter. Lad os håbe, at det lykkes i anden halvleg for dem. Den vender vi tilbage til om et øjeblik. Tosset ved det hele er jo, at man faktisk ikke engang kan bebrejde danskerne noget. De har gjort, hvad de skulle i første halvleg. Har bare ikke fået det udbytte ud af en stor overvægt og masser af chancer. De har ramt målet, og de har kombineret sig udmærket igennem. Men den græske reservemålmand Sarganis har fået en virkelig god debut her i Københavns Idrætspark. Lad os håbe, at det kommer nu. Ingen udskiftninger på de to hold i pausen. Jensen udførte et kæmpe arbejde i første halvleg på den danske midtbane. Hele tiden forsøgt at være spilbar for sine medspillere. Elkjær. Lerby. Og Allan Simonsen. Andersen. Ja, det er udmærket hættet. Det er Ole Rasmussen, der var fremme. Også en udmærket aflevering fra Andersen. Det er kaster Ole Rasmussen ned og for hættet, men lige på Sarganis. Godt Jens Steffensen. Taklede Marvelos. Der er offside. Og også fløjtet. At pille bolden fra Henning Jensen, hvis ikke man laver frispark imod ham. Nej, det er snævre træk, han har.
fordel med en mand som Henning Jensen, der kan holde på bolden på midtbanen, så spillerne er kommet i position. Lerby. Olsen. Pas på med det her tværboldspil ind foran eget mål. Mavros. Første gang Ole Kvist er i aktivitet for alvor, og det gjorde han godt. Farligt der, da Morten Olsen tabte bolden. Anders Simonsen i venstre side nu. Har sikkert fået besked på at prøve at flakke lidt mere, kunne jeg forestille mig. Har holdt sig slavisk over i højre side. Det er ikke rigtig lykkedes med spillerne at få Allan tilstrækkeligt med i spillet. Lerby. Jensen. Det er smart dribling. Simonsen. Målet var der til at komme ind midt imellem de to grandvoksne forsvarere. Det er typisk for Allan at forsøge den. Frispark foran. Det er Jensen, der skal sparke. Stikkers. Josefidis. Og Andersen. Og 4 Fidos. Over til Kirastas. Ja, Morten Olsen screener på Kirastas. Screener ham væk fra bolden. Med bagdelen. Og det er så frispark, absolut. Nummer 10, Delicaris med bolden. Og nummer 11, Mavros. Muren var slet ikke kommet på plads. Ole Kvist var heller ikke kommet på plads, da skuddet faldt. Var i gang med at sætte muren på plads. Og så blev der fløjtet, og derefter skudt, og grækerne foran med 1-0. Målscorer nummer 8, Kuis, kommer her. Ole Kvist er faktisk ikke kommet ind midt i sit mål. Bolden rammer en af spillerne i muren, og helt ude ved målstolpen. 1-0 til grækerne efter 5 minutter spil i anden halvleg. Næsten det værste, der kunne ske. Og nu har vort hold virkelig brug for støtten fra publikum. De har tidligere vist, at de kan komme igen, selvom de er bagud. Det bliver meget sværere. Nu kan grækerne i endnu højere grad koncentrere sig om det defensive. Benny Nielsen varmer op her. Sikkert en af midtbanespillerne, der skal tages ud, og Benny ind for at forstærke vores offensiv. Vi så igen et af de svage punkter på det danske hold. Også traditionelt svage punkter. Situationen ved frispark, situationer i de såkaldte dødboldsituationer.
ærgerligt efter så stort dansk pres, men lyt på publikum. Forsøger at støtte vores spillere til fornyet offensiv. Lerby. Elkjær. Og Jørgensbak. Det billede så det lige. Benny Nielsen stadig i gang med opvarmningen. Frank Arnesen sparker hjørnesparket. Det betyder det kolossalt meget for det danske holds selvtillid, om vi kan få scoret her inden for de næste 5-10 minutter. Ja, det var en kedelig dukkert her. Efter bare 5 minutter i anden halvleg, 1-0 til grækerne. Det er de meget få skud, som har målet. Lerby. Og det er så klogt. Godt gået med ned af Preben Elkjær der. Så er der Simonsen, men også Sarganis. Og Allan Simonsen ville gerne have haft straffespark i den situation. Ingenting, siger dommer Edward Farrell. Til at være Jens Jørgen Bertelsen, der skal tages ud af kampen og erstattes af Benny Nielsen. Som vi sagde, en midtbanespiller ud og en angriber mere ind. Skal der tages en risiko fra træner Sepp Piontek's side. Simonsen. Lerby. Allan Simonsen. Ja, det er centimeter, det drejer sig om, at den er lige unøjagtig, den aflevering fra Søren Lerby. De har masser af tid, grækerne nu. Rask indkast, rammer Henning Jensen i ryggen. Knebet en lille smule med præcisionen i Søren Lerbys afleveringer i flere situationer i første halvleg, nu her i 2 situationer i anden. Skal have frispark der. Og nummer 6, Livatinos. Piontek, og så tykker tykgummi og advarsel til Livatinos, det vil sige 3 ud af 4 midtbanespillere hos grækerne har nu fået advarsel. Frank Arnesen.
Og lægger bolden til Ole Rasmussen. Det er den 12. landskamp under Sepp Piontek's herredømme. Han har vundet 4, 3 uafgjorte og tabt 4. Ja, de har rigeligt med tid. Det er tilladt ifølge reglerne, det her. Så længe bolden er i spil. Og smart træk igen af Henning Jensen her. Splittet den græske midtbane. Offside, 3 meter. Og så tror jeg, at udskiftningen kommer her. Jens Jørgen Bertelsen skal ud. Og ind skal Benny Nielsen. Kommer ind og spiller sin landskamp nummer 28. Har scoret 7 mål i sine hidtidige 27. Nummer 14, Benny Nielsen. Ind i stedet for Jens Jørgen Bertelsen, der har gjort et udmærket job i det defensive, men nu er der brug for offensiv kraft. Og så er det med at få Benny Nielsen så hurtigt med i spillet som muligt. Jens Steffensen og Henning Jensen med på fløjen. Ikke noget, siger dommer Farrell. Jeg er næsten tilbøjelig til at give ham ret. Det lignede en halv rullefilm fra Henning Jensen, der kastede sig flere meter gennem luften. Jeg tror, han er ret Farrell her. Jeg har en halv time til at forvente billedet der. Bagud 0-1. Benny Nielsen for første gang i aktivitet. Jens Steffensen. Lerby. Igen ikke fart nok på afleveringen. Og så Benny Nielsen. Hjørnespark foran. Frank Arnesen skal sparke. Søren Lerby i luften. Og frispark til målmand Zaganis. Og Disoglu frispark mod Ole Rasmussen. Rastas.
dribling af Disoglu. Men ingen afleverer til i øjeblikket i hvert fald. Delicates offside. Allan Simonsen igen i venstre side. Det er smart set af Andersen til Lerby. Og så kommer chancen til Elkjær. Hvem er der? På en Delicates. Frispark. Det synes Jens Steffensen ikke. Takler modstanderen i hælen. Tre mand omkring ham er der, og alligevel får han afleveret Henning Jensen. Morten Olsen laver frispark imod Delicates. Har været en god spilfordeler for grækerne på midtbanen.